Hi, Elio de Pro. Edin Chocolade. Edin Chocolade. Edin Chocolade. Så ligger der Er det dine pæranoter? Er det dine pæranoter? Er det dine pæranoter? Så ligger der på bordet og slænger. Er det de jump? Er det de jump? Er det klar? De pæranoter og chokolade og lidt iskrem. Det smager godt til jo. Er det de brusflasker? Er det de brusflasker? Så tror jeg altså. Så er det de brus, der står der. Er det greit at tage en slurk? Er det greit at tage en slurk? Jeg er så grævla tunge i halsen. Jeg tager en slunk. Er det dine seige mænder? Sig mig. Er det dine seige mænder? Er det dine seige mænder? Så lig i posen der. Jeg tager en seige mænder. Den gode vare. Ned af bergene. Hvad kan det være? Sige venner. Er det greit at tage en tid? De grønne er bedst. Men er det dine pianoter? Skal du have resten? Er det dine pianoter? Er det dine? Nu tager jeg og hælder resten ind. Den iskrimmen, den må tages. Før han smelter. Jeg tænker ikke huske, jeg skal leve her. Jeg tænker iskrem, jeg kun kan. Jeg ligger iskrem, jeg kun kan. Åh, du er en liten skvæt i en af den brusen. Skal du ha en helt alt for dig selv? Læg et glas her og hæld op i. Jeg sagde stop, så jeg trækker holde greit. Det var med salten. Åh, herlig.